Og vi slutter aftens program af med Ketty går forbi, da denne uge sætter fokus på HH-revyens 20-års jubilæum. Ja, jeg går nu så. Jeg står nu her foran Handelshøjskolen. Det var her eventyret om HH-revyen startede tilbage i 1986. Kom, lad os gå ind og se os om. Okay. Jeg går nu ned ad gangen, hvor de store revystjerner har gået i tidens løb. Spændende, spændende. Tom Rode. Ham har jeg aldrig hørt om. Nå, hun er også en stjerne. Jeg sidder så her med revyens bestyrelse, og vi er ved at lægge de helt store planer for det kommende jubilæumsshow. Skal vi smage på øllerne? Grønnes! Nå, Pernille, bliver det en god revy i år? Ja, det bliver rigtig stort. Det gør det. Hvad har I af forventninger? Store. Hvad med skuespillerne? Er de gode? Vi er kun store revystjerner. Nå ja, det ved jeg jo godt. Nå, hvad med budgettet? Altså, jeg er ny. Hvor er Michael egentlig henne? Jeg tror, han er faldet i en fugl. Nå, okay. Ja. Jeg skulle egentlig pisse sulten. Skal vi ikke få noget indbords? Jo. Hvor får revyen sin næring fra? Det gør vi uden for skolesområdet. Bare kom med. Ja, okay. Skolens område. Det er så her, revyfolket får deres energikram. Bedre kendt som Spulemix. Hvad så, dame? Var det noget med en gang Spulemix? Ja, det vil jeg meget gerne prøve. Seerne har nu fået et indblik i HH-revyen og dens tilblivelse, hvilket ikke er mindre end revolutionerende. Jeg går nu ned mod Aarhus City, hvor jeg vil tage pulsen på, hvad HH-revyen betyder for Aarhus kulturliv. Undskyld mig, må jeg lige forstyrre dig et øjeblik? Ja, det må du gerne. Hvis jeg nu siger HH-revyen, hvad siger du så? Jamen, jeg er helt tosset med det. Jeg har alle plakaterne, alle CD'erne, alle videoerne, alle billetterne og alle programmerne og plakaterne. Det er alle du er en rigtig fan, hva'? Ja. Hvilken en af skuespillerne kan du bedst lide? Altså, det er helt klart Dr. Wellstrøm. Han er bare så dejlig. Lækker. Ja, han banker mit hjerte også for. Ja. Hvilken en af hans tekster kan du bedst lide? Jamen, det er helt klart her på Insa. Den er topper det hele. Det, ja. Den er dyb. Ja. Har du nogensinde hørt om HH-revyen? Ja, det har jeg. Det er desværre ikke lykkedes mig at få billet. Det er jo bliver Badrik, som hører det. Det jeg tror ikke, du har hørt. Nej, jeg har hørt om HH-revyen. Ja, det har jeg. Det er desværre ikke lykkedes mig at få billet. De bliver badet væk. Ja. Jeg har jo fået en. Har du hørt om HH-revyen? Hvad? Jamen, jeg ville bare lige høre, om du havde prøvet at... Nå. Undskyld mig, jeg lige forstyrrer dig et øjeblik. Ja. Hvis jeg nu siger HH-revyen, hvad siger du så? Det ved jeg ikke, jeg ser aldrig fjernsyn. Nej. Okay. Undskyld, må jeg lige forstyrre dig et øjeblik? Ja, jeg er med det. Super. Undskyld, må jeg ikke lige spørge jer om noget? Det tager ikke så lang tid, det er bare lidt spørgsmål om... Jeg vil bare... Altså, han går for fanden!
Medicinerrevyen og HH-revyen har i mange år kæmpet om, hvem der er Aarhus største studenterrevy, og i den anledning har HH-revyens bestyrelse i forbindelse med det kommende jubilæumsshow valgt at lave en opinionsundersøgelse blandt borgerne her i Aarhus, for at høre borgernes mening om, hvilken revy der er bedst. Hvordan er dagen forløbet? Det har simpelthen gået strygende. Alle borgerne her i byen er vældig og positivt stemt, og specielt over for HH-revyen. Ej, det var dejligt. Nå, jamen hvad så? Hvordan ser resultatet ud indtil videre? Vi har løbende talt stemmesedlerne op, og som du kan se, er der ingen tvivl om, at revyen er en sikker vinder. Det var dejligt. Nå, jamen, I skal også have lov til at komme videre med dagens arbejde. Tak. Jeg ser, at vi har en ny dame her. Var det ikke noget for dig? Kom nærmere, kom nærmere. Hvad er det? Hvad laver I? Vi vil lave en undersøgelse, hvor man skal bestemme, om man bedst kan lide HH-revyen eller Medicinerrevyen. Så jeg synes bare, du skal tage en kugle og så smide i den skål, du nu ønsker. Ja. Ja, jeg ser, at vi har endnu en. Kom nærmere, kom nærmere, kom nærmere. Var det ikke noget for dig? Var det ikke noget for dig? Kom nu, jo, kom nu. Der er slik i bunden. Kom, kom. Ja, kan vi vinde noget? Måske. Du afgiver bare din stemme, og så ser vi, hvad der sker. Hvad skal jeg stemme på? Ja, det er jo sådan nogenlunde frivilligt. Ja. Men på HH-revyen og Medicinerrevyen? Ja. Det forstår jeg ikke, tror jeg. Det giver ikke mening. Altså, det er jo ligesom at sammenligne harbrud og champagne, altså. Ja, men så vi vil bare gerne se Det er da din stemme. ikke svært på nogen måde. Tak for det. Tak for det. Ja, tak. Jeg går videre. For at sætte prikken over i'et og for at finde ud af, hvad HH-revyen den betyder for Aarhus by og kulturliv, så har jeg her på Rådhuset i Aarhus sat Louise Gade i stævne. Louise Gade, regner du med, at jeg skal se revyen i år? Selvfølgelig, det gør jeg jo altid. Jeg ser frem til det hvert år. Jamen det er jo også dejligt. Det er en god revy. Hvad betyder en studenterrevy som HH-revyen for Aarhus kulturliv og by selvfølgelig? Altså man kan jo sige, at nu er Aarhus jo en studieby, så alt hvad der foregår rundt omkring på uddannelsesinstitutionerne er jo selvfølgelig vigtigt for vores by. Men jeg vil faktisk gå så langt som at sige, at HH-revyen er Aarhus kulturliv. Fantastisk. Med disse ord, der kan jeg konkludere, at HH-revyen gennem de sidste 20 år er vokset fra ingenting til at blive en uovertruffen, verdenskendt revy her i Aarhus City. Derfor arbejder revyens bestyrelse hen mod, at revyen i år 2006 kan på turné i Danmark. Revyens bestyrelse håber meget på, at turnéen kan blive skudt i gang her i Musikhuset i Aarhus. For det er kun i dette hus, at scenen den er stor nok til instruktør Dennis Nørremark og hans revystjerner, og akustikken er god nok til kapelmester Flemming Bartenflet Jensen og band. Ligeledes har jeg hørt en lille fugl synge om, at hendes majestæt, dronning Margrethe II af Danmark, er meget interesseret i at blive næste års æresgæst. Bestyrelsen og jeg ønsker HH-revyen hjerteligt tillykke med jubilæet og held og lykke fremover. Gud bevarer HH-revyen.